Hallo! Nu står du jo her. Lige, ja, jeg står lige her Ja, i Roskilde. i fuld Halloween. I fuld Halloween. Men det er slet ikke det, vi skal snakke om. Hvad skal vi nej. snakke om? Jamen, det er fordi tiden går jo så stærkt, så lige om lidt er det jo Halloween. Ja. Og lige så snart Halloween er overstået, så skal vi jo have fuld julesmad. Ja. Ja. Og hvad betyder det? Det betyder jo selvfølgelig, at vi skal have nogle arrangementer. Og selvfølgelig skal vi jo også have et arrangement i Vejle. Det skal vi da. Ja, så vi har jo selvfølgelig fuld julesmadder her i Roskilde, men den 4. november, der har vi fuld julesmadder i Vejle. Ja. Og ja, jeg tillader mig at blive på Sjælland. Ja. Så det er Monroe og Divan, der har julesmadder i Jylland. Ja. Det lyder meget godt. Ja. Julesmadder i Jylland. Julesmadder i Jylland, ja. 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 Og hvad indebærer julesmadder? Jamen, det indebærer jo, at vi skal lave julehår, og at vi skal inspireres til alle jeres skønne juleoutfits. Ja, ja. Og masser af julekjoler. Ja, præcis. Vi har lovet at have butikken er rimelig fuld. Ja, ja af julekjoler. Jeg har slet ikke noget at lave en aftale med hende nu om, hvor mange. Så der skal nok være ret mange julekjoler. Ja. I Jylland, det lover vi. Lover, ja. Ja. Så lørdag den 4. Ja. Klokken 15:30. Ja, det er jo sådan lige når butikken er lukket. Ja, vi skyder den lige en halv time, fordi så at kan og ja. Og, ja. Ja. Så 15:30 og så 2,5 timer frem. Ja. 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 Med mega hygge og julemusik og julekjoler og vi kan altså godt undvære julemusikken, hvis I synes det er for meget. Ja, hvis det er for men meget, så kan man også bare tage noget. Ja. Ja. Ja, men man kunne lige komme lidt i stemning. Ja, det kunne man ja, godt. Vi skal nok lade være med at spille Last Christmas, fordi der kunne være nogen, der kunne tage en konkurrence, ikke? Man ved aldrig. Man ved aldrig med Last Christmas. Det. Ja. Så skynd jer ind. Arrangementet er lagt op på hjemmesiden. Ja. Lørdag den 4. Lørdag i Vejle. Lørdag den 4. november i Vejle. Ja. Så er der jul. Det er rigtigt. Yeah. Hej hej. Hej.